Hej og velkommen til det andet afsnit i min videoserie Eventyret om Per Høyer og de 40-20 dukketeatre. Hvis du har set sidste afsnit, så ved du, at jeg har givet mig selv en udfordring. Jeg vil bygge 40 dukketeatre, så nogle som denne her, og stille op inde i København. Det kan være på caféer, på biblioteker, eller hvad ved jeg, men først og fremmest steder, hvor rigtig mange mennesker kommer forbi. Så mange som muligt får chancen for at se, hvor smukt og magisk sådan et lille dukketeater i virkeligheden er. I sidste afsnit, der viste jeg, hvordan jeg tog sådan et proscenieark her, og klæbede det op og skar det ud, så jeg endte med at få sådan en som den her. Og i det her afsnit, der vil jeg vise jer, hvordan jeg så tager det her smukke proscenium og klæber op på sådan en ramme. Der skal skæres alt muligt ud. Den skal laves helt specielt for, at dukketeateret kommer til at fungere, som det skal. Og i den forbindelse, der vil jeg også møde min gode ven Peter. Peter, han er rammemager, og han har et lille galleri ude på Frederiksberg. Der har han de vildeste maskiner, som kan klippe de her stykker til rammen og samle det 100 gange bedre, end jeg kan gøre det selv. En af de ting, jeg virkelig er blevet spurgt om mange gange, siden jeg udgav det første afsnit i denne her serie, det er, hvorfor? Hvad er det, du gerne vil opnå? Og selvfølgelig er det mit mål, at jeg gerne vil promovere dukketeateret. Jeg vil gerne vise folk, hvor fantastisk og magisk sådan et lille dukketeater er. Og det er mit håb, at de tager noget af magien med sig hjem. På den lange bane, der er det jo nok, at forældre eller bedsteforældre kunne forestille sig at begynde at lege med det her med deres børn og børnebørn. For der er så meget magi og så meget kreativitet i sådan et dukketeater, i at bygge det, i at lave en forestilling. Og det er et genialt alternativ til at sidde og glo ind i en skærm. Ja, det er vel nok det, jeg først og fremmest håber på vil ske. I min sidste video, der bad jeg også om hjælp til at finde nogle steder, hvor det ville være passende at have sådan et dukketeater stående. Og jeg har fået rigtig mange fine henvendelser, og tusind tak for dem. Men jeg har stadig brug for steder. Så hvis du kender et godt sted, hvor sådan et dukketeater vil passe godt ind, og hvor der kommer mange mennesker forbi, så skal du være velkommen til at skrive til mig på den mail her. Og mens vi er ved det, hvis ikke du allerede har gjort det, så klik på det link hernede og vælg at abonnere på mine videoer. Så får du automatisk besked, når der kommer nye videoer, og du hjælper faktisk min kanal temmelig meget. På forhånd tak. Nå, nu ikke så meget vrøvl. Jeg har 40 rammer, der skal laves og samles, og jeg har proscenier, der skal klæbes op. Jeg har købt en masse træ, og jeg er klar til at tage hjem til Peter og få dem skåret ud. Så, here we go. Ja, så er jeg ved at være klar til at tage afsted hjem til Peter med alt mit træ. Der har vi det. Alt sammen. Og her, mine venner og herrer, der er for 4.000 kroner træ. Det er jo helt absurd. 4.000. Du går. Ja, det er så her, Peter bor. Så. Må jeg sgu håbe, han er hjemme. Hej, Peter. Hej, Per. Så er det nu. Så er det sgu nu. Yes, er du klar? Jeg er klar. Kom indenfor. Det er simpelthen maskinen, den her, ja, som det hele foregår på. Yes. Ja, den kan, det hedder en gæringsklipper. Ja. Den kan klippe i 90 grader. Herinde der sidder to knive. Og så er den ellers fodbetjent. Man har et lille pedal her, som så skubber kniven ned. Så den kan én ting, og det er, at den kan lave perfekte vinkler til, når man skal samle firkanter. Så du går og laver lidt rammer for folk, eller hvad? Ja, det okay. Gør jeg blandt andet, ja. Thank you.
Her er de små stykker. Der er 80 af dem. Og her har vi de store stykker. Der er 80 af dem. To til hver side. Det bliver nogle lækre dukteater. Så har jeg lavet hullerne til der, hvor jeg skal udskære hakket i bundstykket, sådan så at sidestykkerne kan lukke. Lille udskæring i bunden, som gør, at de kan lukke og ikke hænger og svæver ovenover, så at teateret kan lukke ordentligt. Og nu er jeg altså ved at lave, hvad kan vi kalde dem, hængselhullerne. Det er et kendt teknisk begreb, et hængselhul. Ja, så fik jeg sgu boret mine bundstykker og mine topstykker. Og det eneste, som mangler, det er her, hvor tæppesnoren, om jeg så må sige, kommer ud. Og den vil jeg gå i gang med at lave nu. Og der er den, med et fint hul i. Og så er det, at vi skal bruge sådan nogle her. Så nu tager jeg lige et par stykker op af her. Og så skal de jo sådan set bare lige banke sig her. Og nu har jeg noget, som jeg har glædet mig lidt til at vise jer. Det er det, man kalder et brændejern. Det er sådan en her. Og den er varm som ind i hede hule, lidt ligesom en loddekolbe. Men den bærer mit logo, og det betyder, at jeg kan brænde mit logo ind i træ, sådan så at man for altid kan se, at det kommer fra månemandens penge. Vi kan prøve at se her. Og så lad os prøve at se, hvordan sådan en virker. Ja, så er jeg taget ud til Peters galleri, Galleri Ørn på Rosenørns Allé på Frederiksberg. Det er Peter, der står her. Han står sikkert og venter på mig. Og om et øjeblik, så skal I se, hvordan man får lavet sådan nogle rammer i en ruf, hvis man har det rigtige maskineri. Jamen det er så Peter, vi har her. Ja. Peter, hvor er det, vi er henne her? Jamen vi står jo faktisk her i mit lille galleri på Rosenørns Allé på Frederiksberg. Galleri Ørn hedder det. Det er mit lille hjertebarn her, hvor jeg udstiller nogle forskellige af mine venner og forskellige kunstnere, så man kan komme og se og købe alle de værker, som er udstillet her. Galleri, det er jo et sted, hvor man kan komme og kigge på noget kunst, og også et sted, hvor man kan komme og købe noget kunst. Hvad er det så for nogle værker, som Galleri Ørn udstiller i øjeblikket? Så i øjeblikket, der har vi så alle sammen værker af en kunstner, der hedder Laura Højbjerg Kuhnov, som laver forskellige ting, men som i det her tilfælde har lavet 10 linoleumstryk, som alle sammen er lidt ligesom det, vi kan se her. Nogle minimalistiske, farverige, så lidt drømmende værker, som alle sammen er til salg hernede i galleriet, inklusive rammerne selvfølgelig. Men hvordan, når nu det er et galleri, hvordan hænger det så sammen, at du pludselig kan stå og hjælpe mig med at lave rammer til pH i det 40-20 dogtaget? Ja, det er jo et meget godt spørgsmål sådan set, ikke? Altså, men det er jo sådan, at jeg er som udgangspunkt rammemager. Grunden til, at jeg har åbnet galleri, er fordi, jeg kan finde ud af at indramme kunst. Jeg kan lave indramme oliemalerier, jeg kan indramme billeder og alt den slags. Og at være rammemager betyder sådan set bare, at man er rigtig god til at lave firkanter. Og da du så kom med dine dukketeater, så kom vi hurtigt frem til, at det er jo også en firkant. Og derfor så kunne jeg hjælpe dig med det.
så står jeg så hernede i kælderen igen med mine 40-20 dukketeaterrammer. Jeg har skåret det her hak her, og det skal lige slippes lidt til. Og det skal det med sådan en som denne her, som lyder forfærdeligt. Og bagefter så skal jeg lige oliere dem med sådan en lys kirsebær, sådan, så de lige får en lille smule glød. Ja, så står vi her igen. Det er morgenen efter, og min olierede rammer her, de er hærdet op, og det vil sige, nu kan jeg påføre klister eller lim. Så jeg skal have lim på hele vejen rundt her, og så skal jeg ellers placere den her ovenpå. Så det ser bare pisse godt ud, efter at det er blevet olieret, så det ikke er så lyst igen. Og det skal jeg så gøre 40 gange. Så, let's go. Kan jeg sige, dukteater fra Mundmandens Pind. 40 af dem. Det vi mangler nu, det er så, hvordan vi laver de her sidestykker, sådan så teateret rent faktisk kan stå. Og ikke mindst, scenen, som det hele kommer til at foregå på. Og så skal vi selvfølgelig sørge for, at der er et tæppe, som kan gå op for al den fantastiske magi. Men det bliver næste gang. Vi ses!